Ja, og i virkeligheden, så er det jo noget mærkeligt noget, fordi det, jeg har prøvet at male, det er som om, jeg har prøvet at male det første indtryk, da jeg var barn. Hvordan er det at være barn og opleve verden første gang? Og det er i virkeligheden ekstremt intenst. Farverne er meget stærkere. Erindringen om små detaljer er helt vild. Og det har bare gemt sig i 50 år, det der øjeblik, hvor man tænker, nu oplever jeg verden for første gang nogensinde i mit liv. Og det, jeg har tænkt på, når jeg har malet det her billede, jeg har tænkt, det vil jeg prøve at se, om jeg kan komme tilbage til det der øjeblik, hvor alting er enormt levende og forstærket og følsomt og intenst. Thank you.